Det fungerer ikke, det her. Du er her hele tiden. Du er nærmest flyttet ind, uden at spørge mig. Jeg ved slet ikke, hvem du er. Altså, du... Vi skal videre. چند وقت اینجا؟ من الان تقریبا 2 ساله. اومدی اینجا دنبال زن؟ Det må også være nemt for sådan en som dig at møde kvinder. Jeg er jo mere sådan en sovs og kartofler mand. Meat and potatoes. ازدواج نمی کنم. فاینه بدون. چرا ما رو بیخواه میذاری؟ مگه چیز شده مگه؟ Are you okay? Someone is looking for you. Who? Authorities? I don't think so. بتقام تا ما فندر رو کم تو دمک.